Velkommen til Baby G's værelse. Nu er det blevet tid til at kigge lidt på babyværelset, og hvad man skal have i babyværelset, og hvordan vi har lavet det. Så jeg håber, du kan få lidt inspiration til dit eget babyværelse. Det, jeg synes, der har været fedt at lave i hans lille kommende værelse, det er at tage noget nyt, som for eksempel den her stokke puslebord. Det synes jeg er super lækkert designet med det her træ. Og jeg synes, det er rart at blande lidt mørkere træ med de hvide vægge. Og så for eksempel finde sådan en gammel second-hand stol her, som er helt slidt. Jeg kan godt lide at blande noget nyt og noget gammelt, så det hele ikke står sådan helt spritnyt. Babysengen er en fin hvid stokkeseng, som jeg igen synes er rigtig fed, fordi den passer til puslebordet også. Og der har vi lagt babyreden ned. Og dem kan man jo også få i alle mulige forskellige slags. Men det er ret hyggeligt at have sådan en babyrede, fordi når de starter med at være så små, så ligger de flagret rundt i den der store seng. Og så er det også meget rart, at man kan putte dem lidt ind, og sådan, så de ligger hyggeligt på sofaen eller på gulvet, eller hvor man nu indflytter den der babyrede hen. Vi har også fået fat i sådan en hygge-puttestol, som man selvfølgelig også kan give sin baby mad i og mos, når den skal have det på det tidspunkt, men ellers så kan den også bare ligge der og hygge og sove. Og det der er super smart ved en stol, det er, at man kan skubbe den frem og tilbage, så den ligger som et lille blad og bliver vugget. De her wall stickers, som der er her, det er jo sådan noget klistermærker, man kan sætte på væggene. Og det er super smart i stedet for at have tapet. Fordi jeg har faktisk overvejet, at vi skulle have tapet på 2 af væggene her, og så lade resten være hvidt. Fordi tapet kan jo give sådan lidt farve og lidt adspredelse og mønster til et værelse. Men jeg synes faktisk, det var en bedre løsning at bare putte noget tapet på, fordi det er mere kortvarigt, og så kan man skifte det, når han bliver lidt ældre. Og det kan man få i alverdens motiver. For eksempel har vi købt den her uro, som jo er sådan lidt dejlige, bløde douche-farver. Og nu er det selvfølgelig meget sjovt, at den passer sammen med selve skyen her på væggen. Men jeg kan godt lide, at farverne i et babyværelse er sådan lidt douche og lidt rolige, sådan, så det ikke bliver for meget skrigfarver. Jeg hader legetøj, der er i 4.000 milliarder farver. Så vi har prøvet sådan at vælge det, sådan, så der er lidt lyseblåt måske, der går igen, men ellers er det sådan meget douche-farver. Også på selve lampen og på de wallstickers, som der er. Her har jeg lavet en lille inspirationsvæg på hans værelse. Den første idé, det handler om, at jeg godt tænker mig at få fat i sådan en dreamcatcher, en drømmefanger. Det her fra et amerikansk site. Jeg synes, det er helt fantastisk smukke med alle de der blomster og den der gren, og de er sådan lavet i forskellige niveauer. Så fandt jeg denne her idé i en butik i Frankrig. Og der har man taget sådan en helt blød ståltråd og lavet små blomster ud af det. Og der er så ikke rammer rundt om de her billeder, men det er selve ståltråden, der sidder fast på nogle små søm hele vejen rundt. Det synes jeg er sådan en sød måde at lave sådan et billedvæg på. Så kører den som sådan en blomsterranke hele vejen igennem. Og så synes jeg, at det her billede er så sjovt med en lille nyfødt baby, og så har man skrevet, hvad hun hedder, og en lille vægt til at repræsentere hendes vægt, og datoen og klokkeslæt osv. Det er et sjovt billede at have, og det vil jeg eventuelt selv lave, og så få lavet det større, og så ramme det ind. Så er jeg bare blevet inspireret af sådan forskellige billeder på Instagram, som ikke behøver sådan at være klassiske babybilleder, men bare sådan lidt fra babyen. Her er det så fødderne og nogle hænder, der er ret sødt. Jeg synes, det vigtigste, man skal huske på, når man laver sådan et nyt babyværelse, det er, at man starter helt forfra. Og man har mulighed for at sætte sin egen helt personlige stil og præg på det her værelse. Så hvad man synes, der kunne være sjovt at finde på at lave af små, sjove, kreative ting, det kan man få udlevet nu her, når man skal lave et nyt babyværelse. Og så skal man huske på, at det skal ikke stå færdigt til når babyen kommer. Det er hyggeligt at have den tid efterfølgende, hvor man kan gå og finde en lille dims eller en lille ny lampe, eller hænge et nyt billede op, man har fundet. Eller det behøver ikke at stå helt færdigt fra starten af, så det skal man altså ikke få stress over. Her runger det, og vi mangler en masse ting endnu, men bare man sådan har de der basis ting på plads, så er det kun en sjov, kreativ rejse, man kan begive sig ud på.